Ja, er der egentlig vores netværk, der kunne tænke sig at tage med os på en udlandsrejse til et rigtig elendigt sted med dårlige sædepladser, elendig fly eller et elendigt bus, og når skidt og spise, men være sammen med nogle gode piger og hjælpe med at slippe en masse tasker. Så byder jeg egentlig ind.